De to tulleduer. Jeg tror, skal vi tage os endnu mere. Pause. Godt ind ud. For helvede, mand. Nå, 2 sekunder. Den er skide kanin. Så, nu er jeg klar. Hvad var jeg skulle sige? Den bliver sat på pause. Den bliver sat på pause. Og jeg koncentrerer mig om og kigge ned i jorden. Den bliver sat på pause. Jamen det sjove er jo, at det kommer jo bag på alle, at det er en stuntkanin. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Jeg prøver virkelig at holde den, altså. Og så holder det. Kæft, mand. Jeg bliver nødt til at gå ud i haven, mand, og råbe og skrige. Hold kæft, det var skægt, mand.